er vi i gang? Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg tænker, jeg vil starte dagens flytteblok. Jeg tror, det er flytteblok nummer 2 i bilen, fordi vi er på vej hjem fra sommerhus, mig og bananen. Og vi har flyttebil i dag, så i dag er stor flyttedag, og det er helt lortevejr. Vi er på vej hjem fra sommerhus, så vi lige kan få pakket det sidste. Og så skulle flyttebilen gerne komme kl. 13, og så er det ellers bare i gang. Så jeg håber rigtig meget, I har lyst til at se med, for det skal nok blive en rigtig sjov vlog. Så er jeg kommet hjem, og jeg står lige her sammen med Mutten. Og vi skal tage og pakke det aller sidste ned, inden flyttemanden kommer. De er lige blevet, prøv lige at gå sammen. De er lige blevet en time forsinket til at hente nogle af vores møbler hos min mor og morfar. Så vi har lige lidt ekstra tid til at få pakket noget af det sidste ned, så jeg kan få det med. Ligger du godt? Ja, den er du her. Ej, hvor ser det sjovt ud. Så er vi nået til make-up-kassen. Den tungeste og den vigtigste af dem alle sammen, så den flytter vi selv. Klarer du den, mor? Ja, det var meget lidt langt. Du må ikke falde, vel? Nej. Du må heller ikke tage make-up. Jeg skynder mig lige lynhurtigt, for det regner meget, meget, men prøv at se. Så vi fyldt bilen, flyttemænd er her om ikke så længe. Så er det sgu nu. Vi har lige gået, jeg ved ikke hvor mange gange, op og ned af alle de her trapper. Med de her meget, meget tunge IKEA-poser. Med meget, meget, meget tøj i. Meget, meget bedre end at gå i et fitnesscenter, det her. Bare se ved det. Så er der flyttebil. Så har flyttemænd været der, og vi er on the road. Almost there. Så skal vi næsten nogle ting op, jeg har i bilen, og flyttemænd, de er lige hos Anna, og så kommer de, og så skal de være op, og jeg har måske næsten fyldt en hel flyttebil selv. Ej, det er sjovt. Ikke måske. Ej, det er sådan en åben en. Men til hvert fald, så er det mega lortevejr, og måske kigge ud spejlet. Og så kommer Anders også og hjælper, så det er lidt svært at opdatere jer, når vi ligesom... Du skal dreje til højre, Godthåbsvej, det er krydset. Og så er vi der jo lige med det samme. Vi er i fuld gang. Jeg kan næsten ikke trække vejret. Fordi det er så hårdt. Hvor hårdt er det på en skala fra 1 til 10? Lige nu er det nok 10. Fuck, der er mange trapper. Og der er en del endnu. Hov! Hvem var der? Hello guys. 6:30. Præcis. Nej. 32. Er klokken allerede 6:30? Ja. Hold da op. Du har fået lidt røde kinder. De matcher trøjen. Ja. Det er tiltænkt. Hej guys, så er vi blevet færdige med at flytte. Eller ja, det hele er altså her. Jeg sidder lige ude i deres nye køkken her. Og puha, jeg tænker det er helt okay, at vi skipper træning de næste lange stykke tid nu. Vi har altså fået noget at drikke. Amalie, hun kommer 100% at opdatere for jer lige om lidt. Jeg tænker bare lige at nå det, inden hun ved det. Det er virkelig en flot lejlighed, hver gang jeg monterer sig, Amalie, når du ser det her. Du sidder og redigerer det her. Fuck hvor godt. Subscribe to Amalie's soul. Like and comment. Jeg er kikset. Hvor mange gange tror du, at vi er oppe på at gå ned ad de her trapper? Måske 20... Ej, 20... Ej, ikke jeg tror ikke engang, det kan gøre det. I har vin også. Ej, det er helt lidt. I apotek. Ja, ja. Nu. Nå, vi er i hvert fald blevet færdige med at flytte nu. Eller flytte. Ikke nej. Det er en joke. Vi er ikke færdige med at flytte. Vi er færdige med at... Bære op. Flyttemanden er taget hjem, yeah. Og de var ret så frøderen. Nu var jeg nødt til at hente noget pizza, fordi vi er møghamrende sultne, og det larmer ret meget, så vi ses bare derhjemme. Så er der også, Anna. Yeah. Så er der gulvmad. Det er dig. Det må være min. Så er der gang i babykameraet her. Yeah. Vil du give en status? Ja. Okay, så vi har fået spist noget mad nu. Vi har fået spist noget virkelig lækker pizza lige fra den lokale pizzeria herhenne. Nu skal jeg tænke derhenne fra. Og det er blevet spist nu, og nu tænker jeg mig og Amalie lige at få sat Amalies seng ned og få sat make-up-bordet op også. Så det er det, vi skal til nu, og det bliver mega nice. Så let's get into it. Ej, se, det er jo godt lys.
This is my no square. You cannot see this. This has to be blurry. I go. Så er det panje-panje-tid. Den vigtigste tid på dagen. Den vigtigste tid på dagen. Ej, det her er ikke også, Amalie. Til dig, ikke til mig. Det er, det er faktisk perfekt til dig. Det er mega nødvendigt. Classic. Sassy. Moody. Look who came to join the party. Det er klar. Okay. Jeg tæller 1, 2, 3. Cheers, vlogging. Så er det blevet tid til at gå i seng. Hvordan har vi det, Anders? Altså, jeg har haft en lang nok dag i dag, og en lang nok dag i går. Så jeg er meget træt. We are very much tired. I hvert fald, min krop er mere træt end mit hoved i dag. Det er helt sikkert. Men altså, det er godt at få brændt lidt kalorier. Men det bliver første nat i lejligheden. Og det er en lille bit smule weird, men også lidt fedt, men også lidt weird. Og det er også ret hyggeligt med sengen på gulvet, faktisk. Ja, det kan noget. Det er ikke så flot, men det er super hyggeligt. Men det er en vibe, ja. Det er så vibe. Nå, vi vil gå i seng, fordi vi har også en lang dag foran os i morgen, ikke også? Yes. Også dig. Vi skal vende på nogle IKEA-skab, og så skal der pakkes ud. Head out. Fedt. Godnat. Så vi ses i morgen. Så er vi på morning trip. Vi skal ned og have noget breakfast. Og hvor skal vi ned og have noget morgenmad og banan? Vi skal ind. Okay. Surprise! Nej, tak. Så ved man, at man er kommet til Nørrebro. Yes! Ja. Ja. Så kan vi tage sofaen, så kommer det. Det er nu et stykke tid efter, og jeg har været i Kvickly og handlet ind min første officielle meget dyre omgang mad. Og så meget mad er der ikke engang, men jeg fik også købt de her kopper. Jeg synes, de er hernuttet. De kostede sådan noget 12 kroner. Så har vi noget frokost. Ej, hvor er den så! Ej, den ser mega comfortable ud. Det er så behageligt, oh my goodness. Anders har noget frokost. Ej, jeg elsker, at den kan stå lige der. Ja, det er nej. Ja, det bliver ikke så fint, fordi at... Det er da lige meget. Alt med kanelsnegler ligger. De der er blevet her flot. Glæder du dig? Ja, altså, så fantastisk. Hvad er vi i gang med nu, Amalie? Vi er i gang med at samle irriterende i kæreskab. Ja, høj. Hold da op. Hello. De naboer tænker, hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der? Nå ja, du kan vise den her smarte dæmmer, der hører med. Så sætter man den på sømmene. Og så kan man ligesom banke dem ned til hvor de skal være, og så kan du fjerne dem, og så slår du dig på fingrene, og sømmen er lige der, hvor de skal være. Nemt! Resten 4, så er det 7. Den er drejet, det er dem øverst, du skal dreje. Det klipper du lige fra, det kan godt sige. Nej, det gør jeg da i hvert fald ikke. Så er det blevet tid til den første pause i lang tid. Min mor er gået, Anders er her. Vi har fået næsten samlet 3 skabe. Vi kan ikke rigtig gøre mere, før de er blevet skruet fast til væggen, og gulvene er skæve, så der skal lige alt muligt hejs. Men det fikser vi i morgen. Og vi ville have lavet, du ved, kylling, rødfrugter, alt sådan noget, men klokken er blevet simpelthen for mange, og vi er alt for smadret. Så vi gik ned i 7-Eleven lige på en anden side af vejen, og købte en færdig burger. Og så skal vi frode noget kartoffelsalat. Rigtig flyttemad. Hvad siger vi? Det ser sgu lækkert ud. Glæder os. Nu har vi også arbejdet hårdt i dag. Ja, virkelig smadret. Ja. Men du har været en god hjælp. Tak. Så er klokken blevet rigtig mange, og alt for mange, hvis det skal være helt rigtigt. Det er ikke så godt, men sådan er det. Anders han er smuttet. Jeg tror sidst jeg opdaterede var, da vi samlede skufferne til mine skabe, som vi desværre ikke kunne få helt op. Jeg havde lidt regnet med,
at vi kunne samle dem færdige i dag, så jeg eventuelt kunne begynde at lægge tøj i dem, enten i dag eller i morgen. Men der var nogle tekniske udfordringer, fordi den københavnerlejlighed sådan er lidt skæv, så skabene de skal jo skrues fast i væggen, men de er alt for langt væk fra væggen, så nu skal vi finde en eller anden løsning, men i hvert fald, det korte og lange, det bliver fikset i morgen. Så jeg kan begynde at pakke tøj ind i dem fra nok tirsdag måske. Så jeg må leve i IKEA-poser. Det vil sige flyttekasser, men jeg har faktisk pakket mit tøj i IKEA-poser. Og min værelse ligner stadig lort. Men det har jeg gjort et lille pro til, for jeg skal jo på arbejde i morgen tidlig, hvilket jeg slet ikke magter, for jeg har alt for mange ting her i lejligheden, der stadig skal fikses til, ja, at jeg vil så tage på arbejde. Men vi har travlt, så det bliver jeg nødt til. Så jeg har fundet et outfit frem, så jeg skal bruge tid på det i morgen. Min make-up-taske, ikke det hele, men den jeg har med på ferie, er også her, så du ved, det er bare lige på med tøj, lidt make-up i ansigtet, og så ud af døren. Og så kommer, ja, der som sagt lidt mere hjem i morgen, men Anders har virkelig været en kæmpe hjælp. Det var også rart, du ved, så man ikke ligesom kunne gøre det helt alene, så alt det her med første nat i den nye lejlighed, det var ikke lige så, du ved, ensomt. Og så hjælper selvfølgelig også Anna, hun sover lige det andet siden af. Så det er i hvert fald dejligt og kan anbefales. Hvis der er andre derude, der står og skal flytte, er sådan lidt nervøs for det der med, at man kommer til at føle sig lidt ensom. Og han har søst været der i halvandet døgn og bare hjulpet her meget. Ja, det er godt med nogle gode venner omkring sig, når man skal sådan nogle ting som det her. Så ja, det er status lige pænt, og jeg vil have vist seng nu. Jeg tænker, at jeg fortsætter vloggen i morgen, for jeg føler, at det er sådan unfinished business, at I bare sådan stopper midt i skabene. Så ja, det kan være, at jeg lige tager i morgen med, og så må vi se, hvor lang den her video bliver. I hvert fald tak, hvis du stadig ser med nu. Ja, godnat herfra. Vi ses i morgen for mig og for et sekund om jer, eller for jer. Det er nu dagen efter. Jeg er kommet hjem fra arbejde, eller det er faktisk et stykke tid siden efterhånden, og jeg har taget mig mit første bad i lejligheden, og det var faktisk ret godt, et rimelig godt bad, hvilket er pretty nice. Lavede mig nogle flætninger, holdt i min morgenkåbe, fordi jeg simpelthen ikke kan magte at rode igennem mit tøj, for at finde noget nyt tøj at tage på. Men, hvad det vil sige? Jo, jeg skal lige have vasket noget bestik af, fordi min mor og pappa kommer. Lige om 2 sekunder har noget mad med, så vi skal spise noget aftensmad. Og så skal de hjælpe mig med at, du ved, fikse det sidste med skabene og sådan noget. Nå ja, I kan forresten lige se status på køkkenet. Look at this mess. Der er mange ting. Det er faktisk Anders ting, de fleste af dem. Og der er også hendes planter, der lige står her. Så har vi sådan et bord, som vi udenbart skal bruge, eller også er det midlertidigt, vi kan ikke helt finde ud af det. I hvert fald. Det er status på køkkenet. Nu skal jeg lige have fundet mig bestikket. Jeg viste godt, at de her kanalsnegle, de er blevet rimelig godt spist. Mega lækkert. Og så skal jeg lige have fundet bestikket, så jeg kan vaske det op. Jeg er på bedsknappen, jeg slapper den fra Louisvang og Gucci Kæs fra den. Så er vi ved at nå lidt længere. Der er kommet skabe op, og de sidder nu fast i væggen. Og vi har fået tøjstativet op, som er blevet malet hvidt. Det er dog langt fra perfekt, men jeg tænker, det går, når der kommer en masse tøj på. Så nu skal der bare skuffer og så videre og lower på skabet. Og så er vi done for today-ish. Mit værelse er stadigvæk sådan her. Oh yes. Og så fylder jeg måske også en lille bit smule i stuen. Au! Det gjorde lidt ondt. I får lige en lille update mere. Jeg kan ikke mega højt, for jeg tror, de andre nemlig er gået i seng. Men det her er status, jeg har fået, eller vi har fået. Med min mor og papfar var en kæmpe hjælp. Det var nok også dem, der gjorde det meste. Men skabene er nu samlet. I kan lige få lov at se dem en gang. Det er IKEA Pax skabe. Det tog fucking lang tid at samle. Det tog meget længere tid, end jeg egentlig havde regnet med. Jeg har et 2x50 cm skab. Et bredt skab, så er 1,75 centimeter, så det er derfor, man skal have 2 låger, hvor den ene er sådan en lille bitte låge. Men det er næsten samlet. Jeg mangler lige et par hylder. Jeg skal have en hylde over her. Og så det her mante. Og så skal der være hylder hele vejen op her, men alt det kan jeg selvfølgelig vise på et andet tidspunkt. Og så har vi fået sat tøjstativet op, og så har jeg lige fået rykket lidt rundt på mit rod, så jeg faktisk har en lille smule koldplads nu, hvilket er rimelig rart. Så nu kan jeg i hvert fald se mig selv i spejlet sådan nogenlunde. Og så jeg samlede flyttekassen her i midten. Jeg samlede mit tøj i IKEA-poserne der. Og random stofrod er stadigvæk her. Ja. Så det er lige en sidste status, og tænker, I får. Jeg har stadigvæk ikke fået skruet ben på min seng, fordi det har jeg altså ikke magtet. Det er sidste prioritet. Og det er stadig det eneste lys, jeg har at gøre godt med lige nu. Når jeg så er det faktisk også første dag, jeg sådan for real har været tilbage på arbejde. Kan ikke sætte jer sådan her. Jeg er så sygt træt i min arm. Jeg beklager virkelig, det er en dårlig vinkel. Men jeg har virkelig, min arm og mine ben og min krop er fuld.
fuldstændig smadret. Klokken er også, hvad er det nu? Den er sikkert 1 eller sådan noget. Det tror jeg faktisk, den er. Ja, den er 1, så jeg kan lige nå at få sådan noget 5 timers søvn, inden jeg skal op i morgen og på arbejde. Men vi er jo bare nødt til at samle de her skabe i dag. Fordi at min papfar, han skal på arbejde. Så han er ikke hjemme før, ja, sent. Og så skal de på ferie, og så... Så i dag var ligesom sidste dag, jeg kunne få hjælp fra dem, så vi var lidt nødt til at blive oppe sent og samle det. Men det ser faktisk meget godt ud herfra. Jeg kan faktisk meget godt lide det. Det fylder lidt, så du ved, sådan døren kan ikke åbne helt ind til væggen. Men det er også okay. Det bliver bare sådan et, ikke et walk-in closet, men det bliver et walk-in væg. Når jeg snakkede om arbejde, jeg er helt ud af den. Men ja, det er sådan, det bliver virkelig sådan legit, når man tager på arbejde. I morges, da jeg gik ned ad gaden her for at komme ned til, hvad hedder det, Frederiksberg metrostation, og så bare gik og kiggede på alle de flotte huse. Eller du ved, lejlighedsbygninger er det jo, men jeg elsker altså arkitekturen i København. Jeg har altid været kæmpe fan af det. Du ved, jeg kan huske, når jeg var lille, eller da jeg var lille, og sidde, du ved, sådan bag i bilen og kiggede vinterne og sådan, wow, hvor er det bare flot. Altså jeg elskede, når vi kørte igennem København. Det skete ikke så tit, men når vi gjorde, jeg elskede det så meget. Du ved, sådan, jeg har altid vidst, siden jeg var helt lille bitte, at København, det er bare stedet for mig. Altså det der, jeg skal bo i mit liv. Så at det sker nu er syret. Jeg føler mig sindssygt hjemme allerede. Rimelig meget hjemme i lejligheden faktisk allerede, men også bare sådan i området. Jeg skal selvfølgelig lige lære det at kende, du ved, alle de små veje, og hvordan man kommer hen til der og der og der. Men jeg kan det sådan rimelig godt i forvejen. Også selvom jeg faktisk ikke har opholdt mig super meget på Frederiksberg gennem tiden. Mest centrum og Østerbro har jeg været rigtig meget på grund af Anders. Men jeg elsker at være her, og jeg glæder mig bare virkelig til, at jeg har fået det hele samlet her. Og forresten lige en lille ting, jeg synes, I skal vide derude, hvis I står og så skal flytte. Det tager meget længere tid, end man lige regner med sådan at få det hele på plads. Ja, vi flyttede jo på en dag, kan man sige, men vi har seriøst brugt nærmest 2 dage på at samle det der fucking skab. Nu er jeg selvfølgelig også ved på arbejde i dag, så vi gik i gang ret sent, men du ved, vi blev først færdige kl. 12 eller midnat med at samle skabene. Og hvad gik vi i gang? Kl. 7, tror jeg, vi gik i gang. Så det har også taget 5 timer. 5 timer, og så i går brugte vi jo nærmest hele dagen på det, så... Bare så I forberedt, godt være IKEA-pakkeskab er smart, eller det er jo nok generelt med alle skab, men det tager psykopat lang tid. Og så skal jeg jo lige få alt på plads, før jeg kan finde ud af, om jeg skal skrue det her ind i væggen, og... Øj, jeg magter ikke mere allerede, og der er kun gået 2-3 dage med flytning. Men i hvert fald tænker jeg at slutte den her vlog af nu, fordi nu er det sådan det største ting på plads. Eller sådan, ja, og jeg tænker også, at den her video er meget lang efterhånden, så hvis du har set med helt ind til nu, så please skriv en kommentar nedenunder. Jeg gad vildt godt at se, du ved sådan, om folk rent faktisk ser hele videoen, eller faktisk allermest gad jeg godt at se, om der er nogen, der hører på mig snak i, ja, hvad har jeg snakket i nu, 5 minutter? Nej, måske ikke, men du ved, nu har jeg snakket ret lang tid, så jeg gad godt at høre, om der var nogen, der har siddet og lyttet med til alt det her snak, jeg lige har fortalt om. Jeg vil gå i seng og få mig, hvad, hvor mange timer søvn? 5? Ej, jeg har fået en dums på ryggen. Og få mig sådan, ja, 5 timer søvn, inden jeg skal på arbejde i morgen tidlig, hvilket virkelig ikke magter, men that's life. I hvert fald følg med i næste flyttevlog, hvor jeg kommer til at få meget mere på plads i forhold til mit værelse. Jeg får pakket lidt tøj ud forhåbentlig, og makeup ud, vil jeg også rigtig gerne pakke ud snart. Og ja, jeg tror, det var nogenlunde det, men tusind tak, fordi du har set med. Hvis du kunne lide videoen, det var ikke det, jeg ville sige. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du kunne lide videoen, så please give den et thumbs up. Og skriv gerne i kommentarerne under, hvis du har set med helt ind til nu. Det vil jeg i hvert fald blive rigtig glad for. Og hvis der er nogle flytterelaterede videoer, du godt kunne tænke dig at se, der kommer selvfølgelig flere flyttevlogs, og så kommer der en lejlighedstur. Men hvis der er flere flyttevlogs, eller ikke flyttevlogs, flytterelaterede videoer, du godt kunne tænke dig at se, så må du også meget gerne skrive det. Og så abonner selvfølgelig, hvis du gør det i forvejen, og husk at trykke på den lille klokke, så du får en notifikation næste gang, der kommer en skøn flyttevlog eller en anden video ud. Det kunne faktisk være, at jeg skulle se, om jeg kunne blande det lidt, så det ikke kun er flyttevlogs, der kommer ud. Men ja, tusind tak, fordi du har set med, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Godnat, og hej hej.